Du går alt for højt, der er ikke noget, du kan. Hvad er det højt der? Hun går på toilettet for at ligge make-up. En masse brunker, men hun glemmer sin krop. Om lidt skal hun i byen for at gå amok. Så hun husker sin ben, hun er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hans folkeskole. Så hun søger derhen i en alt for kort kjole. Og folk er helt på cykelstien, de kigger på hende. Men hun er ligeglad, hvor hun er lige at blive til skin. Hun er med på den værste, og hun har en værst. Hun vil danse med drengene og bruge deres ben. Og der med røv i en skæt for at smash på sin ben. Men hun er altså frisk på det og fræk, når man ringer. Når man ringer.